Hejsa. Hejsa. Okay, vi prøver at spille Pixelmon. Pixelmon. Og jeg prøver Totodile. Totodile. Jeg fandt ud af, at jeg skifter Pokémon. Tror jeg. Fedt. Badam! Jeg elsker den stød. Den er vist lidt større end din. Der er egentlig ret så god grafik på i forhold til. Ja. Hvilket rap tager vi for at komme ud i det fri? Det ved jeg ikke, hvad som så. Jeg stemmer for at tage Forest. Okay, lad os forsøge på det. Ja. Se, hvor I kommer hen. Okay, kom sådan. Okay, Skal vi bare gå den her vej, eller? Hvilken vej hopper vi ud? Okay, vi går den vej ud. Nej. Jump. Vi skal nok gå lidt væk, før vi kan ødelægge nogle træer og sådan noget. Vi skal samle de der bær der, som sagt. Okay, der var en blomst på. Okay. Kan man overhovedet TP i den her? Man kan godt lægge dem her. Nej, det kan man ikke. Hvor kan det Der er nogle... Jo, der er en masse herhenne, man kan tage, så... Kan man godt tage den? Nej, der er ikke nogen, kan man tage. Og det er de bedste. De gule kan man ikke tage. Det er kun de sort. Racist. Ja, så videre over. Er de sorte gode, eller? Ja. Der er lige her i midten. Hey, hvad gør de her ting? Kan vi ødelægge det? Nej, det er fordi man kan fremstille sine egne Pokémons ved hjælp af dem. Nå, okay. Nu kan man lige tage hele min Pokémon. Den er ikke engang Pokémon. Han var sådan ding, ligesom sådan en mikrobølgeovn. Ej, også. Okay. Vi prøver at finde et sted, hvor vi kan opsække igen. Ej, sidst der var min Pokémon pige. Nu er det en dreng. Okay. Hvordan kan man overhovedet tjekke det? Nu skal jeg lige se, hvad der jeg trykker på. Jeg trykker på O, så kommer der sådan navnet frem, og så står der så køn ude siden. Jeg ved ikke, om det er en pige dreng. Hvis det vender opad, så er det en dreng, og hvis den vender nedad, så er det en pige. Er der sådan en pil, eller? Nå, okay, ja. Så er min vist sådan en dreng. Plejer den ikke at være skruer bag, eller? Jo, men det kan den sådan ikke rigtig være i det her. Så okay. den er bare sådan opad i stedet for. Hvilken vej går vi? Det var det, der sagde det. Hvad? Der er en Pokémon i det sted, der var. Skal vi prøve at gå ind i de der buskesæder igen, ellers kommer vi hen til sådan noget vandsted, det er sådan lidt grimt. Så vi skal gå tilbage? Ja. Geronimo, jeg håber ikke rammer. Det var tæt på. Det var sådan noget her, man skulle optage for hver sin bænke, men det er sådan. Ja, okay. Det er besværligt. Og det man ikke kan tage det gule. Jeg får en ny. Har du nogen sort? Jeg har en 9 sort. Okay, jeg har 3. Så tager vi dem for at spare plads. Hvorfor ikke guldskål på mig? Hvad laver du med dine, eller? Jeg var lige smidt dem til dig. Og hvorfor står du Hvordan er dine? Du står stille med mig. Og du så indstiller mig. Super. Ej, så der en genstarter. Okay, jeg kan se, at du smidte det her. Okay. Jeg tror, det er en genstarter, så var sådan lidt. Hvad er det for et grimt monster, der er der? Hvor er det? Ej, den er flomme fed. Blomme. Så er du blomme fed? Nej, flomme fed. Hvorfor siger du plomme? Flomme. Katten og Louise, de kalder hinanden plomme. Se hvor tyk den der er, den er mega grim. Jeg kan ikke se nogen. Hvad kan du se en For mig er der ikke nogen. tast? Jeg kunne høre noget, jeg kan ikke se nogen. Der er sådan en mega sort tyk en, der løber rundt der. Hey, den er level 4, kan jeg kæmpe med den? Jeg prøver at kæmpe med sådan. Den er faktisk meget sød. Smack! Ramte du noget hoved? Fight. For mig der flyver den godt bare. Squat, eller hvad sådan her. Squat. Jeg kan måske vende det her. Det kan du godt, den er level 4. Squat. Så er det sådan en ladyen. Squat igen. Du kan godt gå. Og så også smack. Jeg tror, jeg vandt det. Det gjorde du også. Du kan se, at du fik noget string i det. Ej, hvor sejt. Jeg fandt sådan... Går vi den der vej over? Det går den her vej over. Okay, så lægger jeg lige sådan nogle... Ladyen. Du går den forkerte vej. Nu lægger jeg lige sådan... Vil du tage noget træ? Nej, der er sådan... Jeg kan få den, så skal jeg nok lige op. Nej, det er en blomst, der er der på. Ja, det... Nå, okay, jeg troede, det var en, du troede. Altså, den er jo også. Jamen, jeg kan ikke sådan... Der er ikke rigtig noget bær på endnu. Jeg kan ikke helt se den derfra, så sige, det var, skal vi tage den? Jeg tror godt, Pixelmon på dansk er blevet. Hey, der er en lille grimmer, og den er level 21, så den kan jeg ikke mærke. En lille grimmat. Det er da mega grimmert. Æbra. Hvordan ser den ud for? Den kan vi sukke. Prøv at se, den kommer ud sådan en mega creepy ved engang benene. Der er en blå. Haps.
Min. Kan du ikke have sådan? Ej, seriøst. Det kan jeg heller ikke. Den der Pokémon, den står sådan i vejen, for der var jo ikke går. Nå, okay. Okay, vi kommer sådan ud i hvor personer. Den har en mere kæmpe mod. Hvad for en? Den her. Hvad level er den i? Jeg kan ikke se, hvad level den er i, fordi den er så større i muren. Den er nu 12, jeg tror ikke, du kan nakke den. Okay, jeg kunne ikke se, hvad level den er, fordi mig, der står den bare sådan og hopper ind i muren. Okay, men der gør den også for mig, men du kan bare bevæge kameraet. Sådan, så du kan se Den vil det. ikke rigtig sådan. Jeg gik sådan rundt og sådan. Okay. Nå, den er sød. Se, den her jeg snakker om, den har sådan nogle hoppebevægelser. Prøv at se den. Nå, ja. Den har sådan nogle hoppebevægelser, når den går. Jeg kan måske heale den her, hvis der er noget med sådan liv. Okay, der kan man ikke heale, så jeg ved ikke, hvad det er til. Jo, bare højreklik på den. Det kan man godt. Jeg ved ikke, om den havde fuld liv. Det havde den ikke. Okay, hvor kan man tjekke det? Hvis du trykker O, så står der HP. Nå, ups, det kan man se. Okay, super. Lad os komme videre. Der er den der ildhest. Den burde det godt kunne ændre kvaliteten lidt på. Men det er som sagt, den er også gået gennem mange. Der er masser her. Kom. Der er nogle gode. Kan vi tage dem? Nej. Er det kun de sorte pik? Nej, vi kan ikke tage dem. Kan vi ikke tage nogen? Nej, men man kan gå om på dem. Ikke cool. Det var sådan, man kan ikke tage nogen af dem, men man kan gå om på dem. Hey, der er en sådan en der. Marie. Siger sådan en sjov lyd. Hey, der er et eller andet monster her, level 6. Tror du, jeg kan nakke den? Ja, det vil jeg. Nå, okay, hvorfor? Jeg tager ikke. Jo, der er sådan en healemaskine tæt på, så det kan jeg godt. Ram nu! Okay, ram. Fedt, den er jo væk med mig. Det gør noget fint. Indtil videre. Har jeg ikke lyst til noget. Jeg vinder. Nå, fedt. Og så er der sådan noget med, at man får... Hey, kig bag dig, der er Milk Tank. Der er hvad? Der er dem der hedder Milk Tank. Er det den der? Sådan nogle Ja, lyserøde? det er sådan en lyserød ko. Ja, det er det. Sejt. Milk Tank. Jeg kan godt lide at miste kan- engang noget HP på det her. Ja, fedt. Seriøst? Nå, Jeg kom i level 8 af det. Level 8, hvor? Jeg kan kun et level op. Milk Tank. De er for høje level. Nej, jeg kan godt nakke den her. Kan du? Nå, okay. Abs. Den tager jeg. Fedt. Watergun. Den er sådan... Hey, der er sådan en blomst dernede bagved, jeg kan se fra. Jeg kan godt lide, at sådan kører rundt. De er sådan cirka samme HP. Shit. Du kommer til at dø af det der, tror jeg. Du har mega lidt HP. Okay, det gør Så jeg. blev du sagt, Ding, du nemt nok. Prøv at se den der, er det et træ eller sådan noget? Kan du ikke bare hugge? Jeg går lige ned til den der hele ting der var der. Nå, okay. Jeg Hey, der er en finde den. krab der, måske kan jeg ikke den. Nej, den er level 24, det kan jeg ikke. Der er en lyserød. Kan jeg tage den? Jeg kunne finde en lyserød og en rød. Nej, den. Hvor er du? Sammen. Her er der en grønne nogen her. Dem tror jeg ikke, jeg må få. Nej, jeg må ikke. Jeg er Ja. alt for grønne. Jo, jeg kunne godt få dem. Det var sådan noget. Jeg tror bare, der er lidt delay lige nu måske. Ja, der var Ja, jeg har næsten også ikke noget grøn og en så. rød. Men i det mindste er det mindre, end der var på den sidste. Ja. Men huggede 3, du skulle vente 100 år, så kom det. Jeg skal have et minut til et minut, før faktisk man har hugget 2 stykker. Ja. Så det her, det var en første, det er sådan. Hvad skal vi bruge de der ting til? Vi får ved hug. Får man til at lave pokeballs. Nå. Er de svære at lave, eller? Altså, du skal bruge sådan en speciel anvendelse, så skal du bruge en speciel hammer. Nå, Og så okay. skal du først lave underdel, og skal lave en overdel, og så skal du have en stenknap i midten. Nå, fedt. Hey, der er en person, der går derhen. Ja, det ved jeg godt. Det er en man kan kæmpe for. Kæmpe mod. Ja, Hey, det er level 4. 4. Jeg bruger slam. Fight. Watergun med det. Watergun. Det angreb har jeg også. Watergun, det har jeg fået, så. Ikke en tilbage. Lad jeg ikke hos. Jeg kom level 7, så Hvad? jeg kan ikke mellem. Jeg føler ikke, jeg er så charmerende, i stedet for har den der hostet der. Men ja, okay, den ikke på. Jeg tror, jeg vinder igen en kamp. Shit, det er skadet. Jeg tror ikke, det kunne skade. Au. Mig ned og hele igen. Er du død igen? Ja. Den skadede lidt mere, end jeg troede. Bare en smule. Jeg vandt en kamp igen. Nu er jeg level 8. Er der en, jeg Så er vi kæmper det mod samme. en igennem?
Men jeg tror bare ikke, jeg kan nakke den, fordi jeg ikke har så meget HP. Okay, lad os komme videre. Jeg løber, hvis jeg kan det. Han kan ikke løbe. Okay, ikke det. Jeg kan ikke løbe for den her battle, siger de. Den er level 4. Jamen, jeg har mega lidt HP. Så kan du bare heal bagefter. Der er en heal ting bag dig. Inde i Okay, det der. fight. Raids. Er det OP eller? Måske. Jeg håber, det er mega OP, ellers så... Altså, jeg håber det. Bagefter, der skal vi der. Jeg har lige fundet et mega OP sted med de der ting, hvad de hedder. De hedder apricons. Jeg skal ikke miste noget HP nu. Måske er det OP. Ja, jeg tror det er OP. Bagefter, der skal vi hen til den der apricon. Fedt. Jeg fandt lige en hel masse. Den fandt. Okay. Sådan. Level 9. Jeg skal lige hen og heal den nu. Jeg har en. Nå, hvad er det? Det får du prøvet nok. Ja, kom her. Men jeg skal lige hen og heal den. Nej, der er en heroppe. Nå, også. Der er en herinde. Det har jeg sagt til dig. Der er en bag dig. Nå, men jeg løber lige den vej hele vejen tilbage. Jeg fandt lige en apricon fan. Jeg ved ikke, hvad det Så skal jeg lige i mikroen. Den lyder bare mega meget som mikroen. Ja, ting, så er man færdig. Klik. Ding. Hvor var det, du skulle hen? Du kan skimpe farmen nu, tror jeg. Ja, det kan jeg godt. Ja, det er dem, jeg lige vil se, om vi kunne tage. Nå, så skal vi bare op på huset. Oj. Det er også svært. Nej. Kan vi tage dem? Seriøst? Fedt. Ej, seriøst, vi kan faktisk tage dem. Vi kan ikke tage de Jeg hopper. gule. Hvorfor er der altid en eller anden farve, man ikke kan tage? De blå tror jeg ikke, jeg kan tage hen. Nej, alle de andre, det er bare sådan hipsteren hams. Okay, men jeg kunne godt komme ned og sige, at der er en dør åben, ellers så sidder vi lidt fast. Jeg kunne heller ikke tage de blå, kunne du det? Nej. Okay, jeg kan godt lide. Kunne vi ikke åbne den dør? Jo, vi kunne. Det var sådan lidt. Der lukker lige, jeg tænker på, jeg ved ikke, om det er der gjorde det, eller hvad det var. Det er sådan lidt. Jeg vil ikke komme ud. Jeg kan måske nakke den lille lysere en, hvis den ikke er så højt level. Okay, Den er nemlig lidt. Det er nice. Jeg kan godt lide, at vi går bare ind efter de samme. Ej, den der har jeg aldrig set. Hvad for en? Den der står deroppe på. Nå, jeg tager de der frem. Magic Cup. De er de værste, jeg kæmper mod. Bum. Jeg fik noget frem. Hvad er det for en? Magic Cup, den er ude i vandet. De er virkelig ubrugelige. Det er så sjældent, de skader en. Fedt. I det mindste er det her ikke noget med at spamfreak. Så havde man fået spil. Ja. Klarer du det? Og... Jeg fik 2 fisk af det. Nå, fedt. Og det forsvandt, når jeg så sådan en speciel indhold. Jeg vil se, om jeg kan finde flere Magic Cup. Der ligger en masse farm derhen. Måske kan vi tage noget af det. Ja, det er det. Sig, der er en knap indenfor. Ja, der er sådan... Det ved jeg ikke. Ellers skal vi bare hoppe. Hvordan kommer vi op? Okay, det kan ikke tage det her. Jo, vi kan bare komme op Jamen, her. jeg har lige højre klikker på det sådan fra siden af. Så det er sådan, nej. Jo, jeg kunne godt tage en rød en her. Og også en rød en her. Og så... Nogle af dem kan vi vist godt tage. Okay, det er altid de gule, man ikke kan tage. Og de blå. Gul og blå, hvad skal det? Blå. Jeg tror, jeg vil sige, at vi skal et godt stykke væk, og så sætte bygge et hus. Okay. Måske burde vi begynde at tænke på ressourcer. Ja, okay. Men vi skal have noget anderledes træ. Nå, jeg hugger bare det her. Okay, det er også fint nok. Og så normalt vil jeg sige, jeg kan ikke så godt lide den der birke ting. Okay, så skal vi til noget. Gør det kun lidt crafting table. Vi kan også bare tage noget her. Jeg havde min væk med mobilet, den er bare sådan, løs, sluk. Her er sådan en bil herinde. Jeg må se nok den. Jo, der er en lille krabbe level 8. Eller den er faktisk stor. Hvad er det for en Den er person? stadigvæk level. Personen level 8. Han skal dø. En træner. Fight. Vi bliver nok nødt til at holde øje med tiden, for det ikke kommer til at blive alt for langt. Ja, okay. Så, ja. Det er sådan. Ja. Jeg tager bare stille. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har været sådan. Det var sådan, yeah. Det er så træls at høre på. Ja, den lille ven. Jeg kan jo mod sådan en træner. Jeg tror, han har 3 monster eller sådan noget. Og du er en. Men min er så meget mere OP end hans små møgdyr. Mig 3. Okay, jeg kommer til at dø der. Jeg bliver død. Døde du. Jeg vidste En ikke. stemmer. Jeg har jo kun én. Det er også. Det er ikke så fair. Hvor han er healersædet.
Der er en inde i det hus, vi kom ud af. Nå, lad os gå ind i det. Jeg kan se en anden person hernede. Er det dig? Ja, det er det. Ja, det er mig. Nu skal jeg sørge for ressourcer, fordi andre ikke gør. Jeg prøver bare nok nogle monster, sådan lidt af hvert. Ja, det her er en infection. Men kan man ikke TP? Ja, det kan man. Okay, fedt. Men skal du kunne TP, eller så er det bare godt. Ja. Og den. Færdig i mikroen. Nej, ikke igen. Så på den 2 gange. Sådan. Jeg lægger altså lige de der apricots ind i min inventory, fordi de fylder altså en del. Hvorfor har I 3 skovle på mig? Det kunne være, det min 2 tidligere. Okay. Det var okay. Det var typisk det. OK. Eller okay. Det er nok det, jeg hører med at sige. Det var OK. Jeg prøver at finde nogle Pokémon. Pokémon? Mhm. Pokémon? Som er et lavt level. Det er level 21 og 11. Det ved ikke. Jeg ved ikke, Kom hvad hen så. til mig. Kom hen til mig. Der er sådan en masse her, det mener du bare ikke. En level 8. Ja. Så begynder min mor selvfølgelig at spille musik, man kan høre. Smæk. Ja, jeg kan lige se, hvis jeg kan til det. Ja, det kommer det nok til at være med i. Det kommer nok til at forstyrre helt vildt. Nej. Kom lige hen til mig. Hvorfor kan jeg ikke? Ja. Kom hen til mig. Så du. Jeg prøver nok en lille møg, det er level 8. Jeg kan aldrig ramme det. Kan man godt høre musik i baggrunden? Nej. Okay, hun er selvfølgelig også lige stammer det, det er bare... Hvad er det, jeg kan høre, der er en af dem, der bliver sagt noget. Jeg slagter ikke nogen. Ej, den her er klar. Stå stille. Det er sådan en med... Ej, den er level 16. Jeg troede, den ville stå HP på det, den lavede. Den kunne næsten one-hit mig. Hvordan kan noget være så overpæt, når kun 6 mere end mig? Jeg har et spørgsmål. Hvad er det? Vi skal TP, fordi jeg har nogle ting, jeg godt vil give dig. Jeg tipper han bare hen til dig. Ja, jeg er lige midt i en kamp. Okay. Jeg var midt i en kamp med den døde. Og det er hele tiden waiting. Og Stuart sover, så han kan ikke rigtig gøre noget. Jeg er bare sådan, sleep. Der skal ikke rigtig noget, den kommer ud af det her. Og så waiting. Står der waiting eller sådan noget? Jeg var hele tiden. Nej, ikke det. Kan jeg ikke komme ud af det, nå? Det kunne jeg ikke sidste gang. Prøv, hvis nu at... prøv at TP til mig, så kan det være, at komme ud af det. Nå, det er godt der. TPA. Jeg kan ikke se. Det er lige det der med husk, når man ikke rigtig har været. Ja, det virker. Virker det? Ja. Super. Jeg Hey, har du nogle flere? Hinemaskine. Måske er vi heldige, men vi kan komme til det her. Og tage dem her. Jeg skal først sende Hey, jeg kan måske komme til... Nej, jeg kan selvfølgelig ikke tage de gule igen. Skal vi da bruge de gule til noget, eller? Vi skal bruge nogle af de gule til også at lave pokeballs med. Fordi det er til at lave sådan en great pokeball eller master pokeball. Hvorfor kan jeg ikke bruge de her healemaskiner? Det er fordi, der lige er delay lige nu. Nå, så kan man til at bruge 4 healemaskiner. Ja, det er. Jeg til at trykke på 4, og så var den i 4. Den samme. Det er sådan taget ud, men ja. Nej, det er så åndssvagt. Hvor er du henne? Okay, du er der. Super, kom her. Kom. Der ligger sådan en lille en, tror jeg. Den er høj level, eller kan du se? Ja, den er høj level. Ja, okay. Så kom her, kom Sikkert her. den her lille grimme fugl. Kom her. Lidt. Hent det. Hent det. Den der Jeg har røde. smidt ting til dig. Okay, jeg kommer. Ja, okay, jeg kommer. Kasper hund. Hvad? Det virker altså. Ja. Kasper hund. Ja. Kasper hund. Kasper hund. Kasper hund. Nå, tak. Ja, kom. Nej. Se, det lød. Den der bygning. Wow, er der en, der byggede hele det? Det tror jeg. Hvad skulle det ellers være? Ej, det var mega bygget. Ellers så går vi ind imod en mega stor base. Jeg tror, vi skulle snyde den anden vej. Jeg vil lige se, jeg kan nok en, der er level. Ikke så højt level. Jeg elsker efterligne de der lyde, der er Hello 7, den kan jeg nok godt nok. Smack. det er mere taget. Jeg er kun level 9. Okay, jeg kan tage den her. Så bare. Skal så. Sikkert løg væk fra. Så bare. Hvorfor skal jeg ligesom også den? Jeg burde skade dem her. Hold nu, så stille.
Stå stille, kryb. Nå, Jeg ramte. Danse. Hvor der kom. Okay, jeg bliver slet ikke skadet af det her. Jeg bruger bare den allerførste attack. Au. Okay, det er det meget nemt. Det er det for mig. Det er bare sprint, og så er det win-win. Kom level up. Jeg spiller så også mod en kvinde, så det er nok derfor. Vi har 2 HP tilbage, hvis jeg dør nu. Jeg døde af en level 7. Level 7, så Det er bare pinligt. jeg mister næsten ikke HP. Jeg døde af en level 7, og jeg er level 9. Okay, nu begynder jeg faktisk at miste HP. Jeg kunne tage den første gule. Fedt. Jeg fik en gule. Okay, nu kan jeg så ikke tage den. Kom nu. Ej, jeg var tæt på. Den er kamp. Er der ikke sådan en hele ting, jeg Ja, ja, sådan. Nu er jeg level 11. Sådan. Altså, jeg står altid foran mig, det er ikke fair. Ja, det er sådan en hele maskine. Så kan du bare nakke det næste Jeg lille kan ikke monster. finde nogen hele maskine. Jeg går i panik. Jeg har kun fundet en masse kister, hvor der står Pokeballs eller nogen på. Men jeg kan ikke åbne dem. Jeg har prøvet. Nå, okay. Jeg er inde i det her hus, der er ikke noget. Det er sådan, ja. Er der ikke sådan en hele ting? Nej. Nå. Der er en person, der er en person, der er en person. Den person. Jeg tror, jeg skal godt med slag til hinanden. Kom. Altså med svær og sådan noget, eller? Måske. Jeg er ikke sikker. Hvor er Okay. du nu gået hen af? Jeg skal lige herhen. Jeg skal... Det var Jeg tager igen lige, altså bare helt den og ingen HP. Jeg skal også sige, men jeg kan ikke finde et sted. Bare TP til mig. Nej, jeg har fundet. Ingen grund til. Jeg kan godt selv. Der skal den ind i mikronen. En mikro. Mhm. Vi varmer den lige op. Ja. Den er frossen. Fuld HP. TPA. Cool. Jeg kisser. Jeg TP her nu. Og jeg accepterer. Det er okay. Jeg føler, at vi bliver ved med at finde bygninger, og jeg føler ikke lige, det er vores mål. Vi skal bare langt væk, hvor der ikke længere rigtig er nogen bygninger. Ja, lad os prøve det. Fordi jeg vil ikke rigtig... Du ved godt, hvordan jeg har det med at bo sammen mellem bygninger. Ja. Ved. Okay. Fandt du noget? Ja, jeg fandt sådan nogle hvide æblepons. Hvor blev du af? Ja, næsten bedre. Nå. Det er så sjovt, at man ikke kan snakke Pokémon, men det kan jeg så også godt forstå. Ups. Det er jo sådan noget med, at i Pokémon-serien, der spiser de Pokémon. Spiser, se. Ja, der spiser de Pokémon, jeg kan ikke huske det. Hvad? Altså, det var sørgeligt egentlig. De træner nogle af dem, og andre, ja. Okay, det gør vi så på en måde også selv. Ja. En andet med Pokémon, de nuttede. Ja. Ja. Okay, jeg er meget dårlig til at se, at du går bag mig. Hey, der ligger sådan en farm derinde, skal vi hugge det? Ja, det var den, så jeg lige det. Jeg skal jo se, om vi kan tage det der. Ja, lad os se, om vi kan nakke det. Sige, vi kan tage dem. Nå, så. Please do not plant any more apricons. Ja, vi kan tage dem. Nej, det kan vi ikke. Nogle af dem kan vi tage. Hvorfor er det altid kun nogle af dem? Jeg ved ikke, håndtag. Siger du ikke? Vi har ikke engang nogen blå endnu, på grund af, at vi ikke kan tage nogen. Men hvis jeg er for at finde en blå end, den er ikke Der ligger en hvid herhen, som jeg måske kan tage. Kan vi pakke det her? Det ved jeg ikke, om jeg kan tage. Jeg så bare skal ud. Nej, der er det der i. Okay, kom, lad os gå ud. Ja, der er det der i. Man kan godt tage den. Jeg hørte sådan en lyd, gjorde også det, eller? Åh, se, den der op. Den her, tror jeg egentlig. Den tror jeg ikke, jeg har set før. Ja, er det? Ja. Megapod. Ja, nu var den. Smak! Nej. Så tror jeg, det var bare næsten eller ikke. Undskyld. Okay. Jeg er sikker, jeg kan gøre det her. Næst. Jeg kommer aldrig level. Du er mamma. Ja, den der helt sætter et jellepot eller sådan noget. Den siger Metapod. Metapod lyder som jellepot. Metapod. Ikke metal. Meta. Det lyder så som jellepot. Jellypod. Man kalder det som jellypod. Hvorfor kan vi ikke tage et svært og slagten eller så et slam? XP. Sådan, det var nemt. Det var 12.
Jeg er kun i level 9. Jeg mistede ikke engang HP på det. Hallo, jeg tabte den, den til level 9. Det var ikke 7. Ej, hvad er det der for en? Den ser underlig ud. Åh, det er sådan. Er det ikke level 7, du tabte til? Jo, level 9. Ja. Hvor er det? Okay, på der. Jeg er meget dårlig til at finde dig. Den er egentlig sød. Lige en sådan en lille bønnespire. Der er en anden mega hurtig en herinde. Og den er level 24. Nej tak. Nej, tak. Don't touch me, don't touch me. Der er sådan en lille krabbe derhenne. Måske er den dårlig level. Det er den der kanin, det er ikke nogen krabbe. Det er da en krabbe. Kender du det der er en kanin? Jeg kan ikke engang se, at du står hen ved nogen. Ja. Jeg kan ikke engang se, at du står hen med nogen lige nu. Ved mig, der er der ikke nogen Pokémon ved dig. Kan du ikke se ham? Nej. Der er ikke... Hvor er level 40? Det er så sådan noget med, der er Pokémon nede i grotter. Hvor dens HP går sådan mega langt hen over dens Det var... navn. Wow. Vi skal skynde os at finde et sted. Jeg er træt af at vandre rundt. Ja. Hvorfor har jeg på fornemmelsen, at det er det easy, siden vi ikke vidste om mad? Au, der er det nok. Det er så slet ikke noget mad. Jeg fik den blå for en gang skyld. En blad? Vent. Ja, den har vi ikke fået nu. Jo, nu har vi. Ja, nu har vi. Her er et lille dyr der. Okay. Wow, er det en... Det ligner sådan en løve. Tyr. Løvetyr. Det er en gloomy. Løvetyr. Lige er klatret sammen. Kommer du ned? Slå på. Men der er også nogen herinde, der lige kan tage. Jeg kan ikke tage nogen dækbær. Jeg kommer. Du kan få mig. Ordis. Han er level 17. Så en lille dreng er level 17. Hvad for en? Nå, den se. Den er værlig. Dink. Du er så ond. Det var dig, der ikke kan ramme den. Du er ond. Nu er det ikke ramme den. Det er ikke min skyld, den bevæger sig. Den er faktisk meget nærmere, ikke den her. Dør, jeg kan ikke ramme den. Nu er den kommet level 13, hvad det er. Seriøst, Jeg kan gøre et eller andet. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan gøre et eller andet. Jeg kan op på det eller andet, tror jeg ved ikke, hvad det Det er er. fordi, du kan ændre den spells, eller du får, eller dens. Nå, hvad er det, jeg skal gøre? Du skal klikke på en, som du så erstatter den med. Erstatter den der bite med? Ja. Nå, hvad for en er dårlig? Det ved jeg ikke. Jeg ved bare, du kan erstatte en hjemme. Hvad for en synes du er dårlig? Eller, Det ved jeg ikke. Er der overhovedet nogen farver med dig? Nej, det tror vi har det. måske den der liger, hvor jeg er sat med. Jeg synes ikke, den gør så meget forskel. Nej, en lille nørd level 17. Prøv at se, han er sådan badering. Ja, han er mega lille, altså. Hvad sådan ligner en eller anden bøjse? Nej, den er egentlig sød. Det er sådan en lille, hvad nu det hedder? Sådan en lille, uldtot. De der Nå. De der cotton, eller hvad det hedder. Jeg er lige i gang med en kamp. Nå, okay. Du kan stadig tilbage, kan det ikke? Det må du vente med. Nå. Hvis jeg dør det, så skriger jeg. Så er det godt. Hvorfor? Døde Den lifestealede lige frem. Lifesteal. Okay. Den havde life drain. Nå. Er du færdig med kampen? Nej, jeg vil vente. Hvis jeg taber den her, jeg bliver så ked af det. Så bruger man så den klam angreb i det sidste. Nej, jeg klarede det. Wee, level 10. TPA. Ja. Jamen, det er gået. Jeg har trykket accept din ned. Hvad havde du været der? Jamen, det var mig, der stod, det var sådan, ligesom du har sendt den igen. Sådan. Nå. Jeg troede, den var gået ud, og så sendte jeg den bare igen, men... Jeg troede, sådan, det gik ud efter lidt tid. Hvad gør vi? Det er en lidt træls, det der med mad, men ja, det går nok. Hvordan kommer vi herop? Jeg sætter bare den her. Så ikke... Ja, min har 7 HP tilbage. Jeg har ikke rigtig noget til at give den noget med. I don't sweat make kan Det sætte var gule. et stort glashus. Eller glashus. Det er ikke en anden hele ting. Nå, der er han. Du går langt væk, tror jeg. Hele ting. Hvad er du? Jeg går ind i det der hus med masser af ruder. Det er til højre eller venstre?
Det er til... Du skal lige sige. Nå, der er venstre. Jeg ser der. Ja, du kan da godt se mig grønt derinde. Jeg fik en gul. En gul hvad? En gul er sådan en frugtting, eller sådan noget. Blomst. Dem har vi nogle af. Men det er den første gul, jeg fandt. Den jeg kunne få. Jeg har 6. Nå, okay. Jeg er en. Hvorfor er der ikke... Jeg har brugt sådan en hele ting. Er der en, der har fundet en Ditto? Ditto... Hvad er de to? Det er sådan noget med, de der Ditto, de kan forvandle sig om til en af dem, man har. Nå. Eller den laver ligesom en kopi af en af dem. Og så bruger den sin egen angreb mod en. Men er der? Lad os se, den der... Den er 33. Nej, tak. Okay. Jeg tror, jeg bliver nødt til at stoppe videoen nu, for den ikke bliver alt for lang. Hvad er der en tiden deroppe? Det var en halv time nu. Halv time? Seriøst allerede? Ja. Wow. Så kan vi bare gøre sådan, episoderne tager en halv time hver. Okay. Okay, skal vi bare stoppe den nu?